velkommen til Amy Shisha Shop. I dag vil jeg gerne præsentere en samleguide på Amy Deluxe Aloe Sapphire. Vasen er super flot her. Den kommer med en silikonpakning. Der er mellemstillet her. Askebæger. Topstykket. Det skal samles først, da topstykket stikker ud bagi og skal bruges til at skrue bundstykket sammen. Så meget enkelt og nemt samles den her pipe her med et klik, hvor den sidder fast. Cool og blow out. Slange input. Toppakken til hovedet. Amy stenhoved. Sig til tobakken. En møtri. En skorsten. Pejs. Rest til kul. Slange. Som kan godt kreditere lidt, så derfor vil jeg lige vise jer et fif. Jeg bruger nemlig vand. Jeg døber min mundstykke i vand en lille smule, så det bliver en lille smule nemmere for jer at komme slangen i. Det gik meget hurtigt. Kan man også gøre den på den anden side. Sådan der. Så enkelt var det. Og pipen her fås i den her taske, når man køber pipen. En super flot taske. Meget smart. Sporty faktisk. Meget smart taske. Vi ses tak for denne gang.